Det var spændende også at høre en forfatter igen, Mads. Det er altid spændende, hvem der er valgt. Og heldigvis strømmer det ud med gode forfattere i det her land. Det må jeg sige. Jeg vil her til slut sige tak til alle i Aalborg. I har været rigtig gode at samarbejde med. I har lagt hus til os. Og så vil jeg også sige tak til jer, som har lyttet til det her. Og også interageret, og det har vi været rigtig glade for. Vi har været oppe på over 700 unikke likes, eller unikke seere. Det er faktisk mere, end vi plejer til et topmøde. Så tak til jer. Og så kommer vi jo igen, Mads. Vi kommer faktisk til Aalborg rigtig, virkelig, virkelig, i den fysiske verden næste år. Ja. Med mindre corona ødelægger det hele. Det gør det ikke. Nej, det gør det ikke. Så der venter vi, og jeg ved, Aalborg venter på, at I får invasion af en masse biblioteksfaglige folk. Vi glæder os. Faglige folk og vi glæder os rigtig meget. Ja. Ja. Jamen, jeg vil gerne sige tak, skal du have, Sten, for oplevet her. Og jeg vil også meget gerne sige tak for et rigtig godt topmøde til alle sammen derude. Det har været rigtig interessant og spændende at overvære i løbet af dagen og være med i. Jeg vil bare sige, at det er jo en enorm fornøjelse for mig at stå her og kunne sige, at vi glæder os helt vildt inderligt meget til næste år i april. Det er den 21. og 22. april, hvor vi jo forhåbentlig kan byde velkommen til Aalborg til et fysisk bibliotekstopmøde. Til den tid, der har vi forhåbentlig en helt anden by, der sprudler af liv og af kultur på gader og stræder. Jeg håber, I vil kunne komme forbi og være med til at vidne den transformation, som vores by har været igennem. Hvordan Aalborg med 7-mileskridt har transformeret sig fra at være by med det rygende skorstene til i dag at være en moderne uddannelses-, kulturby, oplevelsesby. Fordi vi er en kommune, der sprudler af selvtillid. Vi er en kommune, der har høje ambitioner. En kommune, hvor der er rigtig meget at opleve. Men også en kommune, hvor der er plads til alle. Fordi hele ambitionen med Aalborg, det er, at vi vil skabe mulighedernes kommune. Her kan man få lov at leve hele sit liv og realisere alle sine drømme. Og derfor så er heller ikke i tvivl om, at det bliver en magisk stemning næste år, når nu at alle I engagerede biblioteksfolk, I kommer til at mødes her i mulighedernes by. Og jeg er sikker på, at der kommer rigtig mange visionære og vigtige debatter ud af det. Fordi det har vi behov for. Og hvem ved, måske når vi mødes næste år i Aalborg, så kan vi give hinanden hånden, når vi mødes. Forhåbentlig så kan vi også give en krammer til dem, vi holder allermest af. Og jeg håber rigtig meget på, at vi kan få mulighed for at danse og synge fællessang til den legendariske efterfest. Og for dem, der skulle have lov, så håber jeg også på, at Aalborgs værtshuse de er også åbent bagefter. Vi trænger i hvert fald til at mødes som mennesker. Fordi der er ingen tvivl om, når vi møder danskerne derude, når vi møder hinanden, så kan man kan se det i øjnene på folk, at folk er presset. Vi har behov for fællesskab, for sammenhæng og for sammenhold. Og det er jo lige præcis de ting, som vi savner, som biblioteket kan være med til og bedre. Det er lige præcis det hul, vi har inden i os alle sammen, som biblioteket og kulturlivet kan være med til at fylde ud. Og det glæder jeg mig rigtig meget til at overvære i løbet af de næste år, og se, hvordan I påtager jer rollen som værende lige præcis det mødested for forsamlinger og for fællesskab, som I jo grundlæggende er. Og spille den vigtige faktor, som bibliotekerne jo altid har spillet, eller i hvert fald i mange, mange år har spillet for de danske borgere. Og man kan også sige, ud over den lille opgave med at lige at genrejse meningsfuldheden i hele vores samfund, så er der også mange andre vigtige opgaver for biblioteket, der ligger foran. Vi lever i en tid, hvor ting som dannelse, lærdom, lyst til at læse osv., viden, det er vigtigere end nogensinde før. Vi oplever et samfund, hvor alternative fakta lige pludselig er til diskussion, hvor ingenting er endegyldigt sandt, og det kræver kildekritik, det kræver stærke stemmer, det kræver et stærkt folkebibliotek. Så der er nok at arbejde med frem mod det næste møde, der er nok at diskutere næste år, og derfor så må jeg bare sige, at jeg håber, at vi mødes alle sammen fysisk næste år i Aalborg, forhåbentlig på en solskinsfyldt forårsdag, forhåbentlig med AaB i toppen af tabellen, der spiller med om mesterskabet. Det er så knap så realistisk som så meget andet, og forhåbentlig med biblioteker rundt om i hele landet, som er fyldt med gode, glade mennesker, der får den lærdom, som de efterspørger. Mange tak for ordet. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi mødes igen næste år i Aalborg. Ja, kan du få det? Nej. Det var vist de aller sidste ord. Og jeg har nøjagtig den samme ambition som Mads. Lad os ses alle sammen fysisk i Aalborg. Det glæder vi os til. Ha' det godt.